Ja, Michael Ørum Møldrup, indsatsleder af Østjyllands Politi. Kan du så lige kort beskrive, hvad der egentlig er sket her til aften? Ja, altså her i forlængelse af begivenheden omkring Sankt Hans aften, der fik vi så melding her om brand i en lade på denne adresse her. Det gik udenbart på, at der var brand i noget halm, og at bygningen var maskiner, som også var antændt. Nu har vi så konstateret, at det med meget stor sandsynlighed er tale om et Sankt Hans-bål, som ikke var slukket, og på grund af den kraftige vind er der nogle gnister eller lignende, der er blæst over i bygningen og har antændt den. Men der har ikke været fare for hverken mennesker eller dyr? Der har ikke været fare for hverken mennesker eller dyr, det er korrekt. Super, tak.